Vinteren og frosten og kulden kan være rimelig hårde for din port. Her der prøver vi på lige at give nogle enkelte tips omkring, hvordan man kan prøve på at gøre sin port vinterklar. En af vores sikkerhedsfunktioner, det er fotocellen, som vi har, som sætter på porten. Og den skal sørge for, at når der går for eksempel en person igennem, at vedkommende ikke bliver klemt. Det er meget, meget vigtigt, at man sørger for at holde den fri for sne og is og i det hele taget frostvejr, så man kan stille og roligt gå ud, og så kan man børste stille og roligt af. Sørg for, at man får diverse snavs af. På selve porten og på selve hele porten er der påmonteret klemlister. Og klemlister, det er for, hvis det er sådan, at porten lukker, at hvis man rammer på selve portbladet, så går porten op igen. Ja, den gør. Så det er derfor, det hedder en klemliste, og det er en sikkerhedsfunktion. Og den kan man også sørge for at gøre vinterklar ved at mærke efter, om den er blød eller om den er hård. Og så kan man eventuelt tørre af for sne for oven og tørre det af for nede. Ved porte, der står i tæt bevoksning, skal man passe på nedfaldende grene, der ikke går i fotoceller eller ryger i klemlister. På den måde så holder man sin port optimalt. Lad endelig være med selv at begynde at pille i styringer og deslige. Endelig kontakt en professionel. Ved at følge disse simple tips, så kan du holde din port i topform. Hvis der skulle blive problemer, så er I velkommen til at henvende jer til PR's service.